Livet burde leves baglæns. Man skulle starte med at dø. Og få det overstået, så vågner man op. På et plejehjem og får det bedre for hver dag. Man bliver så smidt ud, fordi man er for rask til at være der. Hvorefter man kan gå ned og hæve sin pension. På den første arbejdsdag får du et guldur. Så arbejder man i 40 år, indtil man er ung nok, til at man kan nyde at trække sig tilbage fra arbejdsmarkedet. Man drikker, fester, har sex og forbereder sig på at tage en uddannelse. Så er man i folkeskole, bliver et barn igen, leger og har ingen forpligtelser, indtil man er en baby. De sidste 9 måneder tilbringes flydende, rundt i fredfyldt luksus. Der er central varme, roomservice med mere. Og til allersidst forlader man denne verden i en orgasme.